Det er pissesygt. Ja, der er vi røven. Ja, det er fuld grøn. Ja, det er en kobe. Skal man prøve lige filme det der? Det er en kobe, og den er en idiot over. Det er løgn. Den har jeg på min klump. Den har plads. Kørt over på røven, den der. Ja, det er han kunne lide det, kunne han. Det er gas. Du kan tage det. Der er sgu da ikke nogen køer herude. Det er det gamle vagtår. Det er ikke gammel ved. Det er hvad der sker. Sådan endte det. Det er slut nu. Slut, Prut. Ja, det er arbejde. Du kan tage det. Det er action. Det er action. Det er action. Det er i hvert fald action. Det her, det er action. Farvel. Tak. Godt. Toppen. Ja, det er action. Stor action. Ja, det er sådan, hvad vores skole den går på. Det er vores køjer. Ja, det er min. Det er masser. Kokos, den er her. Og Kokos, den er heroppe. Op og ned over mig. Den er der. Det er min plads, den der. Tror du ikke, Kokos skal ligge ned? Nej, jeg føler, jeg lægger mig også til en masse af dit hoved. Hvor er det klop? Rusmand. Er det en buller? Er det en bitte buller? Ja. Er det en buller? Action. Det går musik og dans til. Kom nu her. Kom nu her, bit pige. Stop. Jeg har slået min balle. Har du zoomet ind? Der er ikke noget mere at bakke, hvis du prøver.